strikkeprøve, hvor jeg har lavet nogle rækker med retriller, og så har jeg lavet riller ude i hver side. Jeg har slået lidt ekstra masker op, end strikkefastheden sagde, så jeg har lidt masker på hver side og give af, så jeg har nogle gode lige rækker at måle på. Jeg tager mit målebånd og lægger i starten af en maske. Det er de her V'er, som er en maske, som vi måler efter, så jeg lægger den her ude i starten af masken. Og så tæller jeg antal V'er, der er på 10 cm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, næsten 8. Så det er antal masker, og så skal vi have antallet af pinde på 10 cm. Og der lægger jeg den i bunden af et V der, og tæller antal pinde på 10 cm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Så jeg har en strikkefasthed på 7,5 gange 11. Og når man har lavet sin strikkeprøve, så skal man huske at behandle den, som man vil behandle sit strik. Så det er vigtigt at vaske den, inden man måler strikkefastheden. Og det er altid en god idé at lave flere strikkeprøver på forskellige pindestørrelser, for at være sikker på, at man har den helt rigtige strikkefasthed. Jeg vil vise, hvordan du skal slå masker op med italiensk opslag. Jeg har taget noget garn fra, som jeg lægger hen mod mig selv, og så har jeg min garnnøgle, der vender væk fra mig selv. Og jeg har målt af, at i hvert fald i det her garn, så passer det med cirka 0,5 meter per 10 masker, jeg slår op. Så jeg tager min strikkepind og putter nedenunder garnet, og så bruger jeg min højre finger på højre hånd her til at stabilisere det med. Og så skal jeg i det her tilfælde lave rib, så jeg strikker eller slår op i skiftevis retmasker og vrangmasker. Og retmasken, den laver man ved, at man tager sin pind hen mod sig selv og op imellem de to garnender og under. Og så ser den sådan åben ud, ligesom en retmaske. En vrangmaske, der tager man sin pind bag om den bagerste, under den forreste og op imellem dem. Og så bliver den sådan lukket her, ligesom en vrangmaske. Så sådan fortsætter man i ret og vrangmasker, indtil man har de masker, man skal bruge. Så jeg kan lige vise det igen. Vi har en ret, der bliver slået op ved at gå foran den forreste, op imellem de to og nedenom den bagerste. Sådan der, og vrang bagom og op imellem. Sådan der. Og sådan fortsætter man indtil, at man skal lave sin sidste vrangmaske. Jeg er nu kommet til, at jeg skal lave den sidste vrangmaske, og den laver jeg som et lykkeopslag. Og jeg tager min garnende, den løse garnende, og laver et lykkeopslag. Således. Og så sidder de to garnender sammen her mellem anden sidste og sidste maske. Jeg har nu vendt arbejdet og skal til at stabilisere mine masker over 2 pinde. Og det gør jeg ved, at retmaskerne strikker jeg, og vrangmaskerne flytter jeg til den højre pind, uden at strikke dem med garnet foran. Så det viser jeg lige. Jeg sørger for, at den snor, jeg strikker videre med, den hænger på min garnnøgle. Så jeg tager min
retmaske som den forreste her, strikker ret. Og så har jeg en vrangmaske, og den skal jeg tage løst af, uden at strikke den med garnet foran arbejdet. Jeg strikker min retmaske. Og tager vrang af løs med garnet foran arbejdet. Og sådan gør jeg egentlig hele pinden ud. Og så er jeg ved at være kommet til den sidste maske, som sidder her sammen med omslaget, som vi lavede helt i starten. Og den sidste maske her, som er en vrangmaske, den strikker vi vrang sammen med det her lykkeopslag, for at det lige kommer lidt hold på det herude i enden. Så den sidste vrangmaske her, den strikkes altså, i stedet for at blive taget løs af. Nu har jeg vendt arbejdet, og på den her pind skal jeg så strikke de masker, som jeg ikke strikkede på forrige omgang. På forrige omgang var det jo vrangmaskerne, jeg ikke strikkede, og når vi har vendt arbejdet om, så er det jo blevet til retmasker. Så vi gør faktisk præcis det samme som sidste pind. Vi strikker retmaskerne, og vrangmaskerne tages af med garnet foran arbejdet. Nu er jeg kommet til de sidste par masker her på anden pind. Jeg strikker den anden sidste ret, og min sidste maske her, som er en vrangmaske, den strikker jeg så vrang, så der ligesom kommer hold på arbejdet. Så nu har jeg lavet en italiensk opslagning, som bliver sådan rigtig flot, fyldig, og som ligesom tager med maskerne med rundt her. Når du skal strikke i rib, så strikker man skiftevis ret og vrang hele vejen rundt. Og retmasken kan man kende på, at det ligesom går ned i sådan et V, og den er meget sådan åben i det. Hvorimod en vrang, der går der ligesom sådan en tråd tværs over her, og den er sådan meget lukket omkring pinden. Retmasken, den strikker man ved, at man tager sin højre pind ind i masken forfra, bagved og fanger garnet og trækker det ind igennem masken og tager masken af pinden. Sådan der. En vrangmaske, den kan man lave på 2 forskellige måder. Den måde jeg gør det på, det er ved at jeg tager mit garn foran, så tager jeg højre pind ind bag ved garnet, ind i masken højre fra, fører garnet over pinden og pinden ind igennem. Kan jeg lige prøve at vise igen. Foran arbejdet, pinden bag ved garnet, ind igennem højre fra, garnet trækker man ned, og så pinden ind. Der er også en anden måde at lave en vrangmaske på, og det er, at når man har strikket sin ret, så er garnet ligesom bag ved arbejdet, og der lader man det blive, mens man så tager sin højre pind bag ved garnet ind i masken højre fra, og så skal man ligesom vride sit arbejde lidt, så man kan komme om og fange garnet og trække dem med rundt på forsiden igen, ind igennem. Sådan der. Jeg skal til at skifte pind, og jeg skal skifte til en, der er tykkere end den her. Samme teknik bruges også, hvis man bare skal skifte til en pind, der har en længere omkreds. Det man gør, jeg flytter lige maskemarkøren, og så kan man enten vælge bare at strikke videre med den nye pind, sådan at
hver maske bare strikkes over på den nye pind. Eller også, så kan man også bare vælge at simpelthen bare flytte hver enkelt maske over på den nye pind, og når man så har alle masker på den nye pind, og så begynde at strikke. Jeg skal nu til at etablere raglan, og jeg har strikket en omgang med ene retmasker efter min rib. Og jeg skal nu til at inddele til raglan. Og raglanmasker, det er en retmaske, hvor der på hver side strikkes en udtagning. Og jeg skal have 4 raglanmasker på min omgang. Og den første maske på omgangen, det er min raglanmaske. Så den markerer jeg. Og det gør jeg ved at, du kan enten, hvis du har nogle store maskemarkører, der kan passe på pindene, sætte dem på hver side af raglanmasken, eller du kan sætte en maskemarkør igennem en maske nedenunder den maske, der er på pinden. Sådan der. Så det vil sige, når jeg kommer hertil, så ved jeg, at der skal være en udtagning på hver side af den maske. Og den er strikket ret. Og så kan jeg tælle hen til det næste sted, jeg skal have sat have markeret en raglanmaske. Det kunne være her for eksempel. Og der kunne jeg så putte en maskemarkør rundt om hver. Så ved jeg, at raglanmasken sidder her, og at der skal være udtagninger på hver side. Så det gør jeg 4 steder på pinden. Min første maske her på omgangen, det er en raglanmaske, så den strikker jeg ret. Nu er jeg så kommet til efter min raglanmaske, eller til venstre for, så jeg skal lave en venstrevendt udtagning, og den laver man ved, at den venstre pind, den stikkes ned og henter den her linke op forfra. Sådan der. Og så med min højre pind strikker jeg en udtagning ret heromme i det bagerste maskeled, altså en drejet ret. Så det var den første udtagning, venstrevendt. Så strikker jeg hen til min næste raglanmaske. Så er jeg kommet til den næste raglanmaske. Og her er vi før raglanmasken, eller til højre for den. Så her laver vi en højrevendt udtagning, og den laves ved, at linken samles op med venstre pind bagfra. Og så strikker man en ret i forreste maskeled, en almindelig ret. Sådan der. Så kan man se, at den vender til højre. Så flytter jeg min maskemarkør, strikker min raglanmaske ret, flytter den næste maskemarkør, så skal vi lave en venstrevendt udtagning, så der samler vi linken op forfra og strikker udtagningen som en drejet ret herom i bagerste maskeled. Og det er egentlig sådan selve princippet i raglanudtagningerne, at man strikker en højrevendt udtagning foran raglanmasken, strikker raglanmasken ret og strikker en venstrevendt udtagning efter raglanmasken. Sådan som vi gør i hvert fald i den her opskrift, det er at strikke raglan på hver anden pind. Så nu har jeg lige haft en pind med udtagninger, så nu skal jeg have en pind helt uden udtagninger. Så jeg strikker bare ret hen over alle pinde, eller alle masker. Og jeg kan lige prøve at vise her ved
omgangsstarten. Den maske, der hænger fast på pinden her, det er så selve udtagningen, som vi strikkede i linken her. Så her har vi lige strikket en udtagning, og på næste omgang, vi kommer til den her maske, så skal den bare strikkes ret uden udtagning. Mens at herover der har vi vores venstrevendte udtagning liggende på skrå herhenover, pegende mod venstre. Og så kommer vores udtagning her, som den her maske. Og den maske heroppe, det er så den, jeg lige har strikket ret. Så der vil jeg kunne kende, at næste gang jeg kommer til den her maske, så er det tid til en udtagning til venstre. Mens herover der mangler jeg så at strikke den ret. Jeg har nu strikket en del videre på mit bærestykke, hvor jeg har lavet raglan med udtagninger på hver anden pind. Og man kan se her, at raglanmasken den kører i en linje her, hvor der på hver side kommer udtagninger ud. Man kan se raglanmasken her, og så er der en udtagning, der kommer ud her, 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 her. Og så på den næste, jeg strikker, der skal være en udtagning her. Så sådan kan man altså holde øje med, om man er på en pind, hvor der skal komme en udtagning, eller hvor man bare skal strikke ret. Jeg er kommet til, at jeg skal have sat ærmets masker til hvile, og det kan man gøre enten ved at bruge en nål med et stykke garn på, hvor man flytter hver maske over på garnet, sådan her. Det samme kan du egentlig gøre med en anden rundpind, hvor man også bare flytter alle maskerne sådan her. Jeg har nu fået sat alle ærmets masker til hvile på min rundpind, og jeg kan så begynde at slå de masker op, jeg skal under ærmet, og strikke videre på rygstykket herom. Jeg skal til at have lavet nogle lykkeopslag, og det laves ved, at man folder sit garn til en lykke, som sættes på pinden. Så strammer man lidt til. Sådan der. Så kommer de til at sidde på pinden. Sådan her. Jeg skal nu til at strikke mine lykkeopslag, som ligger på pinden her. Og man strikker dem egentlig bare ret. Nogle gange så kan det godt være sådan lidt stramme at komme ind i, så kan man lige løsne dem lidt her, inden man så strikker den ret. Så det er egentlig meget simpelt. Det er bare retmasker. Og når man så har strikket dem, så kommer de til at også se sådan her ud. Jeg vil lige vise, hvordan du tager kantmasken løst af. Jeg har strikket hen over forstykket i rib og skal nu til at vende. Og så skal jeg have strikket tilbage igen, hvor jeg tager den første maske løst af. Og når jeg er på vrangsiden, så tager jeg den løst af med garnet foran arbejdet. Og så strikker jeg i rib hele vejen hen. Den sidste maske på pinden, den strikker jeg altid, som masken viser. Og så kan jeg lige vise, hvordan man gør det fra retsiden.
Her på retsiden, der skal jeg tage masken løst af med garnet bag ved arbejdet, sådan at den ikke bliver synlig, den her garnsnor. Der tager jeg den ret løst af. Garnet forbliver bag ved arbejdet, så strikker jeg videre i min rib. Jeg vil lige vise, hvordan kantmasken kommer til at se ud, når man strikker frem og tilbage, hvor første maske på hver pind tages løst af. Det kommer til at se sådan her ud i den ene side, og på den anden side ser det sådan her ud. Så man får altså sådan en pæn kant, hvor maskerne lægger sig pænt. Jeg skal til at lave italiensk aflukning på min ribkant her, og jeg har målt garn af, så det svarer til 4 gange længden af den længde ribkant, jeg skal lukke af. Og princippet i italiensk aflukning, det er, at hver maske sys igennem 2 gange, inden de tages af. Og en retmaske, den starter man med at sy vrang, det vil sige går ind igennem masken fra højre. Og hver vrangmaske startes med at sys ret, det vil sige ind fra venstre. Og når de så skal sys anden gang og tages af, så sys de det de er, det vil sige en retmaske sys ret og tages af, mens en vrangmaske sys vrang og tages af. Godt. Så det vi lige starter med, det er at sy igennem de 2 første masker en gang hver. Og jeg har en retmaske forrest her, så den skal strikkes eller sys vrang. Så trækker man alt garnet igennem. Sådan der. Og så har jeg en vrang, som jeg skal sy ret, og der skal jeg lige om på den anden side. Så jeg tog garnet om på vrangsiden og kom ud imellem de 2 masker. Og så kan jeg sy den her vrangmaske ret. Sådan der. Så det var den indledende manøvre. Så nu har jeg syet den forreste retmaske og den forreste vrangmaske en gang hver. Så nu er jeg klar til at jeg hele tiden kan tage den forreste maske af og sy nummer 2 maske, der så er på pinden. Så her har vi en ret, så den sys ret, tages af. Og så nummer 2 maske på min pind, det er en ny retmaske, som sys vrang. Så skal man lige sørge for at få garnet op her, så man hele tiden får en fin kant. Så har jeg en vrangmaske forrest, som allerede er syet en gang, så den skal tages af. Vrang. Og så har jeg en ny vrangmaske som nummer 2 maske, og den skal jeg sy ret. Så der går jeg op imellem maskerne, for så at komme ind i masken fra den rigtige side. Og den syede jeg ret der. Så sådan fortsætter jeg
har en retmaske her, som den forreste, der sys for anden gang, tages af og over og syr den næste retmaske vrang. For at det bliver pænest, så samler man op, så V'erne her, de fortsætter den vej, når man strikker. Så når jeg skal samle masker op hernede, så vil jeg samle en maske op her. Nogle gange så er det lettere lige at gå en tand ned, så det sådan bliver lidt mere hold på det. Jeg stikker pinden ind igennem, sætter garn til og trækker ud. Og så har jeg samlet maske op. Og sådan kan jeg så fortsætte derhen af. Sådan der. I opskriften, der står der, at man også kan samle en maske op i hjørnet her, for at prøve at undgå at få et hul her, når man strikker. Så der vil man for eksempel kunne samle en maske op enten her eller her, og så samle en maske op for hver lykkeopslag, man slår op, og tilsvarende i det her hjørne samle enten den her eller den her maske op. Jeg er nu kommet rundt til mine opsamlede lykker her, og jeg har en maske foran her, og for at det kommer til at hælde pænt, når vi laver indtagningerne, så skal den her maske lige sættes sådan der på pinden. Og så laver vi en indtagning her, hvor at den første lykke, den skal man lige om og hente her. Det kan godt være lidt besværligt. Så skal man lave en indtagning her ved at strikke de to sammen. Så kommer man til at hælde den vej. Så har vi den næste lykke her, og den første opsamlede maske der, og dem strikker vi helt almindeligt to ret sammen. Sådan der. Så kan man lige hive lidt til her. Så strikker vi de næste opslåede masker her. Og vi har de sjove masker herover. Så jeg strikker lige en mere. Og så skulle jeg vende den her maske, som er den foran den første sjove maske. Sådan der. Og så kan jeg strikke dem drejet ret sammen. Sådan der. Og så strikker jeg de næste to masker ret sammen. Og det kan godt være rimelig stramt at komme ind i de her to. Sådan der. Så kan man se, at de ligesom hælder pænt ind mod hinanden. Så har man undgået, at der kommer hul under ærmet. Jeg har nu strikket lidt videre på mit ærme. Og hernede har jeg sat en maskemarkør, der markerer den omgang, hvor vi samlede maskerne op. Det kan man også genkende på den her lidt løse maske, hvor vi har den løse tråd bagved. Og når jeg så tæller omgangen, jeg har strikket, så tæller jeg tæller ikke den opslåede omgang med, men jeg tæller
ovenover den. Så jeg tæller herfra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og det var de antal omgange, jeg skulle strikke for min størrelse. Og nu skal jeg lave en omgang med indtagninger. Der skal være en indtagning efter maskemarkøren og en indtagning lige før maskemarkøren. Så jeg starter min omgang med at lave en indtagning med 2 ret sammen. Sådan der. Og så strikker jeg hele vejen rundt, og når jeg kommer her til de sidste 2 masker på omgangen, så strikker jeg også dem ret sammen. Jeg har strikket lidt videre på ærmet, og jeg har mine 2 indtagninger liggende her. De 2 masker går nemlig op og bliver til en maske der. Så har jeg den anden udtagning, som den sidste på pinden. 2 masker her, der går sammen og bliver til en maske der. Så det vil sige, at den her maske, det er fra den omgang, hvor der er blevet lavet en indtagning. Så jeg tæller, hvor mange omgange jeg har lavet efter omgangen med indtagninger. Og der kan jeg tælle 1, 2, 3, 4, 5. Så det er altså sådan her, du kan kende, hvor du har dine indtagninger, og så tælle, hvor mange omgange du har lavet siden da. Jeg har nu fået sat alle maskerne over på en længere rundpind, men den er jo alt for lang. Så det man kan gøre her for at strikke Magic Loop, det er at tage wiren ud i hver side. Jeg smutter den lige ind herover, jeg trækker lige ud igen. Sådan der. Så har man altså et loop i hver side, og så kan man egentlig bare strikke videre. Og så kan jeg trække min pind ud. Jeg plejer altid lige at lade et par masker blive, så man får en pæn overgang her, når man skal til at strikke næste maske. Så sådan kan man egentlig bare loop ud i hver side, hver gang man kommer til den sidste maske, man har på pinden. Jeg har nogle ender her, der skal hæftes, og det vil jeg lige vise, hvordan man gør. Jeg har sat min garnende på en nål, og så skal jeg ligesom have vævet garnet ind i maskerne her på vrangsiden. Og det skal ikke blive synligt på retsiden, så det er vigtigt, at man sådan får det vævet ind i selve garnet her på vrangsiden. Og jeg plejer tit at hæfte skråt i sådan en rille her på skrå. Så jeg væver garnet ind her på vrangsiden i den her skrå rille. Og så trækker jeg garnet igennem. Der skal man nogle gange lige hjælpe det lidt på vej. Sådan der. Så skal man lige sørge for, at det ikke bliver alt for stramt her. Men så er den hæftet, og jeg kan klippe enden af her. Og så hvis jeg lige vender det, så er det altså slet ikke synligt her på retsiden. Så sådan hæfter du ender.